Tillykke med jubilæet. Mit navn er Willy Lisby. Jeg har fået fornøjelsen at sidde på ord her. Jeg kommer fra job og uddannelse. Det her, det er udvalg. Før, der her, det er arbejdsmarkedsudvalg. Det kender man måske bedre. Karlsvognen, det er en rigtig vigtig institution i vores by. Startet for 25 år siden, så det er et flot jubilæum, vi kan fejre. Og som sagt, det er en rigtig vigtig ting. Og også dengang var der rigtig stor brug for et sted, hvor man kunne komme, når livet måske er lidt svær, og der kan være fysiske problemer, psykiske problemer, sammen med at økonomien måske giver nogle problemer. Jeg har lige været rundt og se sammen med Leif, Susanne, vi søs rundt i de her dejlige omgivelser. Plads her til 14 mennesker sammen med de 6 pladser derude på Kalundborgvej. Et fristed, når at det kniver. Og Jørgen har i anden anledning fortalt, at dengang var der problemer med hjemløse. Det er ikke blevet mindre siden, der er 20% flere hjemløse på landsplan, end der var dengang. Ja. Og du hedder? Jeg hedder Jørgen Frederikslev, og jeg er leder af Forsorgshjemmet Karlsvognen, som er en institution i Holbæk Kommune. Et forsorgshjem, hvad er det for noget? Et forsorgshjem er en foranstaltning, som er lavet i servicelovens paragraf 110, som er en boform for hjemløse. Ja. Og hjemløse er defineret ved, at ud over ikke at have noget sted at bo, så også have psykiske problemer, misbrugsmæssige problemer eller massive psykosociale problemer. Og ofte så har vores beboere en kombination af det hele. Ja. Forsorgshjem, herberg, der er mange forskellige navne. Ja. Mange steder er det sådan, hvis man kommer på en eller anden form for herberg, så er der nogle restriktioner. Du må være der fra det tidspunkt og til det tidspunkt, og du må ikke møde op fuld, og du må ikke møde sådan og sådan op. Og der er kun et vis antal dage, du kan være her. Er der nogle restriktioner på at komme her? Der er ikke nogen restriktioner, udover at man skal kunne opfylde indskrivningskriterierne. Derudover så vil vi ikke have nogen ind, som er udadreagerende, altså voldelige. Nej. Og slår. Det kan vi ikke håndtere. Hvis jeg nu kommer med en lille skid på og gerne vil overnatte her, hvad så? Ja, så vil vi selvfølgelig hjælpe dig med at komme af med en lille skid. Ja. Og det har vi gjort utallige gange. De restriktioner, vi har her på Karlsvognen, det er, at man ikke må... Man må ikke misbruge i huset. Nej. Altså vi sidder og syge ryge has eller nogle andre ting? Eksempelvis, ja. Og vi er jo selvfølgelig bevidste om, at hvis man har haft en misbrug i 20 år, så stopper man jo ikke med at ryge has, blot at man flytter ind her. Men så går man udenfor og ryger has. Men jeg har de regler, at man ikke må være påvirket af enten alkohol eller stoffer på fællesarealer, som er meget værd. Hvis nu man for eksempel er ude i en meget kedelig situation, man kommer her til Holbæk, ja, kan man så bare på alle tider af døgnet komme herind og få hjælp? Man kan på alle sider af døgnet kontakte os. Vores dør er åben mellem 8 og 4. Ja. Og det er jo sådan, at man selv kan henvende sig hertil. Ja. Hvis vi så kommer kl. 7 om aftenen, hvad gør jeg så? Så kan du sagtens banke på, eller ringe på vores dørtelefon, og så vil der være en medarbejder, som tager telefonen. For hvor meget personale er der egentlig her? Vi er alt i alt 12, og så har vi en med studerende også, så vi trækker. Og så har vi nogle tilknyttede tilkaldvikarer. Ja. Hvem driver egentlig denne institution? Er det regionen, eller er det kommunen, eller hvem er det? Det er Holbæk Kommune, som driver institutionen. Ja. Hvad så, hvis der kommer folk uden for Holbæk Kommune? Så er de også velkommen her. Det er det, der er specielt ved paragraf 110 i serviceloven. Det er, at
at vi optager for hele landet. Ja. Det vil sige, at borgere fra Hobro for eksempel kan sagtens blive optaget her, hvis vi har en plads, og hvis borgeren opfylder kriterierne. Det er ikke sådan, at pladserne er fortrinsvis til Holbæk Kommuneborgere. Nej. Nu havde jeg her i sidste uge, jeg boede på Orø, der havde jeg en vagabund, og det kaldte han sig selv, så det er ikke mit udtryk, som boede nu her i en campingvogn, altså en måned eller to, og så skulle han videre. Ja. Hvis nu han havde sagt, at jeg har mere lyst til at komme over hos jer, kunne han så være der en måned? Han kunne sagtens have flyttet ind her, hvis han opfyldte kriterierne, ja. Altså som jeg nævnte før, ja. Og vi vil have mærket en plads. Ja. Det kræver det. Hvad så, hvis I ikke har nogen plads? Hvad gør I så? Ja, så har vi jo så problemet. Vi samarbejder med landets øvrige forsvarshjem, ja. Og så ringer vi rundt og spørger, om der er nogen andre, der har en plads. Ja. Og hvor langt skal man så rejse eventuelt? Vi skal nogle gange til både Fyn og Jylland. Hvor? Det bliver sværere og sværere, jo tættere på København, ja. Kommer. Så ofte bliver det enten sydpå, nede på Lolland, ja. Eller Fyn. Eller... Må jeg lige spørge sådan her personligt. Man kan tale om, hvor fint dit netværk er i det sociale sikkerhedsnet. Ja. Er I tegn på, at det sociale sikkerhedsnet ikke er tæt nok, eller er I bare den sidste stopklods? Det vil sige er en overfortolkning, fordi jeg synes faktisk, at det sociale sikkerhedsnet er tæt. Ja. Der vil altid være nogle enkelte situationer, hvor folk, som har et misbrug, kommer i situationer, eller folk, som har en psykiatrisk lidelse, kommer i en situation, hvor de tager nogle dårlige valg. Og det er eksempelvis at bruge sine økonomiske midler på, eksempelvis det kunne være stoffer, og ja, ofte er det stoffer eller alkohol, ja. For selvmedicinering mod den psykiske lidelse. Det betyder så, at der ikke er midler til at, til at betale huslejen. Det er sådan en typisk historie. Ja. Det kan man jo sige, at lige meget hvor godt et net du sætter op, så i sin situation, så vil der være en boligforening, ja. Som siger, nu nok, og du har ikke betalt, så skal du ud. Sådan. Og når først sagen går i fogedretten, ja. Osv., så er det svært at stoppe det. Og så er det, vi har det her som et socialt absolut sikkerhedsnet under de... Oplever I også positive historier her? Altså hvor folk, der ligesom kommer op igen og fungerer lidt almindeligt? Absolut. Hjemløshed kan ramme alle. Ja. Det er jo ikke sådan, at det er, nu nævnte du selv ordet vagabunder. Ja. Altså den gamle dags landevejens ridder ser vi ikke. Ja. Det ser vi sjældent. Der kommer måske en hver andet år med sin barnevogn og man er blå. Men så er det også fordi, det er minus 20 graders frost. Ja. Ja, han var der selv i midt i det sidste uge, var minus 10 grader. Men jeg spørger dig om en ting. Er det hovedsageligt mænd, der kommer her? Ja, her på Karlsvognen ser vi hovedsageligt mænd. Det er vel omkring 95. Og hvorfor kun mænd, så at sige? Jeg ved det ikke. Der er noget, der tyder på, at kvinder er bedre til at klare traumer end mænd. Ja. Traumer, det kan være de kriser, der opstår end mænd. Og de har måske nogle bedre... Kommer kvinder så også mere sådan som Grevinde Danner-stiftelsen? Altså mere steder, som er specifikt målrettet til kvinder? Jo, men Grevinde Danner-stiftelsen og andre kvindekrisecentre, de er mere målrettet kvinder, som har en voldsproblematik hængende over hovedet, altså hvor de bliver udsat for vold af deres samfund. Jeg skal lige spørge dig, hvis man kommer her som hjemløs, hvad skal man så betale den dagen for at bo her? Jeg betaler ca. 145 kroner. 145 kroner. Må jeg så spørge, hvis man nu ikke har de 145 kroner? Så er det snedet, at vi ud over den takst, den kommune, man kommer fra, skal betale for at bo her, så sender vi din regning til den kommune, og så kan de så inddrive den hos dig. Ja, så det er altså den kommunes problem, og det kan så også være Holbæk, hvis det er en, der kommer her fra Holbæk. Selvfølgelig, og vi har selvfølgelig gode samarbejdsaftaler med både Holbæk Kommune og andre kommuner, sådan så de penge også bliver opkrævet. En ting, der undrer mig, for nu har jeg ikke været så meget på et forsvarshjem eller herberg og lignende, der ser enormt flot ud. Man tror næsten, det er sådan, jeg vil ikke sige en luksuslejlighed, men det ser rigtig pænt og nyt og elegant og uden riser. Betyder det noget for jeres klienter? Ja, det synes jeg faktisk. Rent og pænt skal der selvfølgelig være. Hvorfor skulle der ikke være rent og pænt her? Og uden riser, jamen vi sætter jo en ære i, at der er pænt her på Karlsvognen. Fordi vi har sådan en tanke om, at det miljø, som man befinder sig i, smitter af på, hvordan man har det. Så er det bare været en af mine fordomme, som er tænker på et herberg. Det er nok noget, der er halsnusket og ligger inde i København og mørkt. Ja, men der er kæmpe stor forskel mellem et herberg og et forsvarshjem. Ja. Et herberg, som er en glimrende foranstaltning for rigtig mange, er et sted, som åbner dørene op i 9-10-tiden om aftenen, hvor man så kan sove overnatte under varme og trygge omstændigheder, men så skal man måske forlade stedet ved 8-9-tiden. Og der har man fordel hos jer. Der kan man blive, så længe man har behov. Her kan man blive, så længe man har behovet. Vi starter selvfølgelig med at
arbejde. Altså, vi starter med at arbejde på at få dig ud. Ja. Det betyder, at vi får dig skrevet op i nogle boligselskaber. Ja. Og det gælder jo om at få de borgere, som kommer hertil, ud og klare sig selv i egen bolig. Det er det vigtigste. Det synes jeg er det vigtigste. Ja. Kan du sige noget om procent af dem, der kommer, og hvor mange, der ligesom kommer ind i noget mere borgerlig normal tilværelse? Jamen, så det med normalitet, det er en farlig størrelse. Ja. Vi møder enkelte borgere, som kommer ud og har brug for nogle andre foranstaltninger end blot deres egen bolig. Ja. Det kan være, at de skal ud på nogle døgninstitutioner. Det kan være, at de har det så dårligt, at de skal ud på plejecentre eksempelvis. Ja. Men ellers kommer langt de fleste ud i egen bolig eller fraflytter egen vilje til andre forsorgshjem. Ja. Men det er det, vi arbejder på. Desværre så tager det ikke nogle gange lidt længere tid, end vi gerne vil. Ja. Og vi har talt med? Ja, Jørgen Frederiksen. Tak skal du have.